Vi er Bølle. Jeg hedder Tinip. Jeg er 12 år gammel. Jeg hedder Jihad, og jeg er også 12 år gammel. Jeg hedder Aura, så jeg er også 12 år gammel. Vi hedder Bølle, og vi elsker at lave ballade på den gode måde. Så det er derfor, vi hedder Bølle, og ja, vi kan godt lide vores stil. Det er Bølles stil. Vores sang hedder Ballade. Og vi er tre bedste venner, så vi har stillet op til det her show. Og vi kommer til et stort show, så det smager vildt godt. Vi er vant til at lave noget sammen, så... Det er noget, vi er i sammenhæng med. Så. Og sangen, den hedder Ballade. Sådan, vi er Bølle. Bølle, det står også ligesom for ballade, så det er ikke sådan... Ja. Ballade på den gode måde. Hallo, hallo, hallo.